Aquaman. Hvad siger du til det? Lige snart kommer på den anden side af... Nej, det er ikke sjovt mere. Ej, det er jo, det ser skægt ud. Ja, men det er det. Det er derfor, vi prøver på at se, om vi kunne få det ind igen. Ja, men det er stort set umuligt, mand. Det skal du næsten gøre, hvis den har sving. Du skal ikke op og prøve at sidde på den anden måde, der. Nej, men ikke lige i dag. Nu har du rekorden, du er oppe på 48. Hørte du det, Carsten? 48 var han oppe. Du sejler kun lige ud. Altså, man kan godt mærke, at de regndrupper, de slår bare hårdere og hårdere til, nu kører vi fandme stærkt.